Den vejler. Jeg fører mig frem modstand til trods. Tror du på, at noget kan være værd at miste? Fordi du langsomt finder dig selv på ny. Tror du, denne solnedgang bliver den sidste? Eller stikker vi af på en lyserød sky i en helt fremmed by? Giver du mig et kys, så giver jeg dig lidt solskin. Giver du mig den tillid, som det tager at lukke mig ind. Giver du mig et kys, så giver jeg to tilbage. Giver dig både lys og luft til din. Ja, Lützen her vågner med dig til at starte op på, for Lützen han kommer med til et foredragsevent her den 31. maj i Unitarnes Hus i København, på Østerbro i København. Og det er et event, hvor Check-This deltagelse næsten overskygger selve eventet. Eventet hedder Den dybe stat og samfundsudviklingen. Og måske kan man sige, ja det kan man faktisk godt, måske kan man sige, at netop den palaver, der har været her omkring Check-This deltagelse i eventet, jamen det udstiller faktisk meget godt, hvor vi er henne. Ikke bare samfundet som sådan, men også os, der er i samfundet, og det er altså også dissidentdelen, altså de vågne, såkaldte vågne mennesker, som måske ikke er så vågne, som vi altid går og tror. Jeg lavede et opslag omkring det, og det har jeg delt på Facebook. Det har jeg fået omkring 100 kommentarer. Men jeg vil gerne lige vende tilbage til Check-This medarbejders deltagelse i denne her event lidt senere i den her video. Fordi først så synes jeg lige, at vi skal gennemgå, hvad det egentlig er for et event. Og så vil jeg gerne gennemgå, hvad det er for nogle ting, som ledte op til den her palaver omkring Check-Det. Og så vil jeg gerne forklare lidt omkring et begreb, som hedder stand in honor, altså det at stå i ære. Fordi det er meget, meget væsentligt i hele den her sag. Det er meget, meget væsentligt også i den interaktion, som jeg har haft med Check-Det. Den dybe stat og samfundsudviklingen, det er i alt 8 foredragsholdere. Vi er så nede på 7, men det kommer jeg tilbage til. 7 foredragsholdere, som fortæller deres indgangsvinkel til den dybe stat, eller hvad den dybe stat er med deres ord. Og det foregår inde i Unitarens Hus, det vil sige, at der er 2 store foredragssale, og derfor er der plads til rigtig mange mennesker, og der er plads til at stille en lille bar op, og der er plads til at få nogle sandwiches, og der er plads til at stille en bod op, hvor du kan få meget mere information om Notice of Liability og Empower Movement, som står for det. Og netop Cal Washington fra Empower Movement, som er stifteren bag Empower Movement, ham havde jeg et videointerview med for en uges tid siden. Det er også et, der er sendt ud med nyhedsbrev. Og en af de ting, som han har inkorporeret i den her Notice of Liability, jamen det er det her med at stand in honor. Altså når du argumenterer, så træder du ikke rundt på andres ære, og du står på dine egne argumenter, og du bakker dem op med dokumentation og med sandhed. Og det er det at stand in honor, det betyder at stå i ære. Men lad mig lige vise dig programmet, for jeg synes næsten, det taler for sig selv, at du skal være med til det her event. Programmet for lørdag den 31. maj, den dybe stat og samfundsudvikling, det starter i den øverste foredragssal, det der hedder Kirkerummet. Og der er det Jon Knudsen fra Løkken Frikirke, som kom med et foredrag, der hedder Tro, Kirke og Samfund gennem 2000 år. Og senere i samme sal, så er det Kasper Bonde Eriksen, som har kigget dybt de sidste par år i Bibelen, og han sammenkobler så den viden, han har om Bibelen, med den viden, som han også har om Deep State. Efter Kasper, så er det jeg selv, som vil dele meget af den information, som jeg delte under et foredrag over i Aarhus for nylig,
Og nu vil jeg bare gøre det endnu mere tydeligt, hvordan at USA ligesom er en moderne, neofønisk stat, som endelig har båret nogle føniske traditioner videre. Og det er ikke kun fønisk, men Deep State er meget, meget fønisk. Men det kræver, at du møder op til foredraget for at forstå det. Det er ikke bare noget, jeg hiver ud af den blå luft. Der kommer masser af dokumentation på det. Når jeg er færdig med mit foredrag, så er det tid til debat om den dybe stat og samfundsudviklingen. Og her der vil jeg selv og Jon og Kasper svare på spørgsmål og dele refleksioner, som vi har fået efter at set hinandens præsentationer også. Det er noget, jeg selv glæder mig rigtig, rigtig meget til, fordi jeg betragter Jon Knudsen og Kasper Bonde Eriksen som nogen, der har virkelig dykket ned i noget, som man der også er rigtig gode til at formidle den viden, som de samler op på vejen. Efter klokken 18, når debatten er slut, så er DJ Severin på med musik i en hel time. Baren er også åben på det her tidspunkt, og her vil du både kunne købe fadøl, sodavand og vand selvfølgelig, men du vil også kunne købe noget dansk rødvin, hvidvin og rosévin. Hvis vi skal vinde over den dybe stat eller globalisterne, som egentlig bare er et udtryk for den samme ting, jamen så skal vi til at være meget, meget bedre til at være uafhængige af den globalisme eller den måde at styre verden på, som den dybe stat bruger. Derfor så skal vi være bedre til at købe tingene af hinanden, i stedet for at farte ned i Netto og aflevere vores månedsløn. Lige snart globalisterne har betalt os, så skynder vi os at give pengene tilbage til dem. I stedet for så skal vi køre ned, som jeg gjorde i går, på Anise Vingård og købe noget lokalt produceret vin. Det er endda vin, som har fået flere af hans forskellige årgange, har fået sådan nogle udmærkelser ved forskellige. Altså det er noget af det bedre danske vin. Her har vi hvidvinen, som er en Solaris drue, og det er faktisk også en drue, jeg selv har dyrket noget hvidvin på, og det er også blevet rigtig godt. Jeg har nemlig fået det her for nylig. Det her, det er Rondo. Det er en rosé. Det er en meget, meget mørk rosé. Den er meget finere, når den kommer ud i glas. Det har jeg fået at vide, for jeg har ikke drukket den nu. Og så er der også en rødvin. Den glæder jeg mig allermest til, for jeg har aldrig smagt dansk rødvin. Og de her vine kan du altså købe både en hel flaske ad gangen, men du kan også bare købe et glas til eventet her. Fordi det er meget vigtigt at forstå, at hvis vi skal, og det mener jeg, at vi skal, vinde over globalisterne, jamen så skal vi stoppe med at være afhængige af alle deres supply chains, altså de her fragtruter mellem Kina og Europa, Kina og Danmark, hvor vi i større og stigende grad er mere og mere afhængige af, om Kina leverer ting så simple som halvledere og elektronikkomponenter, som vi bruger i alting. Så lige pludselig sidder vi uhjælpeligt fast i globalisternes favntag. Det er det hele handler om, og jeg ved godt, det er et stort emne for mange at tage fat i globalisme, den dybe stat. Men det er så netop det, vi tager fat i ved det her event den 31. maj. Men jeg var ved at gå igennem programmet for lørdagen. Efter musik og efter at baren den er åben, det er åbenbart noget af det vigtigste, så kommer Emil Salser omkring klokken 19 og læser digte op og sparker skamhumanismen ind på scenen for at forklare, hvad det er, han mener med det. Han har allerede åbnet lidt op for det her emne i en interview, som jeg har lavet med ham, som jeg også har sendt ud med nyhedsbrev. Det er bare et par dage siden, så det kan du finde et link til os her i opslaget. Og så kommer der Lützen Trio og spiller for os. Spiller blandt andet denne her sang selvfølgelig, som han netop har udgivet, som hedder Vågner med dig. Og i alle pauserne her,
så spiller DJ Severin også. Det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Det her, det er faktisk kun det, der foregår inde i kirkerummet, fordi der er et lige så stort rum nedenunder, hvor at, det er det, man kalder krypten, og hvor at vi også har en masse aktiviteter. Og det program, der er her, det er så taget ud af det nyhedsbrev, som jeg sendte ud for lidt tid siden. Og der er i mellemtiden Per Brandgaard desværre meldt fra. Men her der kommer også nogle deep state, eller den dybe stat-relaterede foredrag. Det er blandt andet Max Smelling med en statistikers status på verden anno 2025, og det er Connie Ringgaard med foredraget på sporet af den dybe stat, med en udvikling af det foredrag, hun også holdt over i Aarhus ved sit eget event. Så er der et punkt på os, hvor der også kommer lidt ændringer kl. 18. Det er Freddy Poulsen, denne her færøske læge, som egentlig skulle være blevet interviewet af Kasper Wagner, men det virker til, at Kasper Wagner har fortravlt på sit arbejde til, fordi at der er en del, han skal nå at sætte sig ind i, så det er muligt, at vi må finde en anden interviewer, også fordi at Freddy Poulsen er på sin bryllupsrejse netop nu, så der er også sådan lidt, udfordringer med at få tiden til at passe der. Senere i krypten så kommer Michael Collins og fortæller om Empower Movement og fortæller om den Notice of Liability, som Empower Movement har rullet ud over hele verden, og Danmark har været et af de første lande til det her. Jeg har selv været med til at udvikle den danske Notice of Liability, da jeg var med i Empower Movement i starten, da Empower Movement startede op i Danmark. Under hele den tid her, så kan du købe barista kaffe i Nordins kaffevogn, og det foregår foran indgangen til eventet. Jeg håber virkelig, du sætter pris på, at jeg arbejder så hårdt med at præsentere sådan et event, hvor der bliver sat nogle ord og noget dokumentation på, hvad denne her den dybe stat er for noget. Det er et utroligt svært emne at formidle. Den dybe stat er jo også en central ting en central parameter i den bog Illusionen om Danmark, eller den bog, de bøger, den trilogi Illusionen om Danmark, som jeg har udgivet. Og grunden til, at det er så svært at snakke om den dybe stat, det er fordi, at man skal virkelig forstå, at den dybe stat går meget langt tilbage i tiden. Man forstår hele den historiske udvikling. Man skal endelig også forstå, hvordan vores tidslinje, altså vores historieskrivning, er blevet fiflet med. Og jeg ved, det er store ord at sige, men altså bare sådan en ting. Kig i din historiebog og se, hvad den skriver om Christopher Columbus. Det er ikke fuldstændig pur opsvend, men det er en omskrivning af virkeligheden. Det var ikke Christopher Columbus, der opdagede Amerika, men det er rigtigt, at portugiserne sendte at aragonerne eller Spanien sendte en flåde afsted for at opdage Indien, og så opdagede de så USA. Det er i hvert fald det, vi får fortalt. Men ham, der stod spidsen for det, han hed ikke Christopher Columbus. Så bare sådan en ting, altså alene det burde jo få de fleste til at sige, kan jeg vide, hvad der så står af forskellige fejl i vores historiebøger. De fleste har hørt Donald Trump sige et eller andet omkring den dybe stat. De fleste er fuldstændig på Bambi og glatis, når de skal forklare til andre, hvad den dybe stat er for noget. Og det er altså det, jeg gerne vil gøre op med det her event, ved at invitere nogle af de dygtigste, mener jeg, foredragsholdere til at formidle det her i Danmark. Det er jo fordi, der er hundredvis at vælge imellem, fordi der er ikke så mange, der holder foredrag eller har dybdegående viden omkring det her.
Og det er selvfølgelig noget, jeg håber, at sådan et event kan være med til at ændre på. Fordi det er sindssygt vigtigt, at der er nogen, der er gode til at formidle de her ting. Så at du og jeg, når vi møder nogen, og hver mand, altså dissident eller vågen person, møder nogen på gaden, kan ligesom forklare det videre, eller sidder og drikker en kop kaffe, eller en øl, eller en kop te, eller hvad det nu måtte være, så man kan videreformidle det her til andre, så man kan hjælpe andre til at forstå. Altså vi bliver nødt til at vågne op, hvis vi skal sørge for, at der er en fremtid for vores børn og for vores børnebørn. Nå, men altså, tjek det. For nogle dage siden, det var vist den 19. så modtog jeg en tilmelding. Det var vist et par dage før, modtog en tilmelding fra Tjekdes publiceringsredaktør, Natalie, og jeg skrev tilbage til Natalie, ligesom jeg gør til alle andre, der tilmelder sig eventet, hvordan de skal betale for det, og et par dage senere så havde Natalie så betalt for det her. Så var det egentlig ikke, fordi der var så forfærdelig mange deltagere på deltagerlisten på det her tidspunkt. Så jeg tænkte at gøre lidt reklame for det, og så synes jeg, det kunne være meget sjovt at fortælle den store hvide verden via et nyhedsbrev og et opslag på Facebook, at Tjekte ville komme og faktisk tjekke denne her begivenhed. Og det er også meget fint. Der er så bare lige det ved det, at der er nogle af de tilmeldte foredragsholdere, som jeg møjsommeligt har været ude og få til at sige ja til at komme til sådan et event her. De har så nævnt, at de faktisk er lidt fortørnet over, at Tjekte skal være der, fordi at Tjekte har kørt en hets og lavet chikane og brugt deres sandhedsforvridende faktatjek til at chikanere de her foredragsholdere. Så derfor så har jeg sendt Tjekte en mail. Ja, det vil sige, først så lavede jeg så det her opslag på Facebook. Hvordan var det nu? Det så ud. Jeg tror, det er lige her. Bør Tjektes medarbejdere bydes velkommen til foredragsevent den 31. maj. Og der er jo så omkring 100 kommentarer til, som jeg sagde tidligere. Det er jo lige før, at det her event, det har fået, at det her opslag, det har fået mere opmærksomhed end selve eventet. Det er måske sådan lidt et udtryk for, at folk er egentlig ikke så interesseret i sandheden og i at vide, hvem de er og hvor de kommer fra, som jeg mener er noget af det, vi kommer til at snakke ret dybdegående om til eventet den 31. maj. De er mere interesseret i alle de følelser, de har omkring det ene og omkring det andet. Så derfor så er der masser af følelser involveret i en masse kommentarer på sådan et opslag. Jeg vil skynde mig at sige, at jeg godt forstår de her foredragsholdere. Jeg har ikke selv været, på samme måde i vælten i forhold til Tjekte, eller jeg måske bare ikke tillagt den nær så meget opmærksomhed, som de har, eller også er jeg bare ikke nær så offentlig en person, som de er. Der kan være mange årsager til, men jeg ser ikke selv det samme problematik i at Tjekte. Jeg gjorde ikke i starten i hvert fald, at Tjekte er til stede ved sådan et foredragsevent. Men så må jeg så sige, at da jeg ligesom fik at vide, hvordan Tjekte har gebærdet sig i forhold til de her foredragsholdere og andre, det er ikke kun foredragsholderne, det er også nogle af deltagerne til eventet, så blev jeg alligevel interesseret i at kigge lidt nærmere på Tjekte. Det er ikke fordi, at Tjekte er helt ubekendt for mig, for det er jo sådan, at jeg har skrevet de her bøger, Illusionen om Danmark, og der bruger jeg faktisk flere referencer til, hvad Tjekte er, og hvordan de fungerer. Men her der kan du altså se, at jeg har lavet en søgning på Tjektes hjemmeside, og jeg har søgt på den dybe stat. Og det kommer der så en del artikler ud af. Da jeg tjekkede den anden dag, så var det 10 i alt
i alt med den sidste her, konspirationsteorier i USA før og nu. QAnonerne blev det en af de kendteste konspirationsteorier i USA, og med den frygten for den dybe stat. I artiklen Den dybe stat i Trumpland, konspirationsteorier i USA før og nu, bliver vilkårene for konspirationsteoriens fremkomst analyseret. Og så er der en link til materialet, og hvis man så trykker på det, så kommer man frem til en pdf her, som er skrevet af en Kasper Grotle Rasmussen, som hedder Den dybe stat i Trumpland. Og den er så skrevet meget passende i 2019. Og når jeg siger meget passende, så er det fordi, det er jo så lige inden, at corona bryder ud. Så Kasper Grotle Rasmussen, altså som lektor hos Syddansk Universitet, er med til at gøre det her begreb deep state eller den dybe stat til en konspirationsteori. Og det er selvfølgelig meget nærliggende at tro på, at når en lært ved et universitet siger, at det er en konspirationsteori, så er det en konspirationsteori. Der er bare lige det ved det, at vores lektorer ved universiteterne, de er i stigende grad i hænderne på industriens kræfter, og industriens kræfter, det er den dybe stat. Det er industriens kræfter, som vil have krig, når vi får krig. Det er industriens kræfter, der definerer, hvornår de kan tjene flest penge på os ved, at der er fred. Og det er også derfor, vi ser den udvikling i Ukraine, som der er lige nu. Det har intet med sandheden at gøre. Det vi får, eller meget, meget lidt med sandheden at gøre, det vi får at vide af medierne i Danmark omkring krigen i Ukraine. Det startede jo meget passende, næsten kan man sige, 3 dage efter krigen var brudt ud, så går Mette Frederiksen frem på en demonstration, på scenen af en demonstration inden foran den russiske ambassade. Jeg ved, hvor svært det er at lave demonstrationer, men de har så lige på 3 dage fået en stor demonstration sat sammen, og der står så selve vores statsminister, og så står hun og fyrer en af Danmarks historiens allerstørste løgne af, nemlig at Ukraine at Rusland har angrebet et fredeligt og demokratisk land, Ukraine. Og hvorfor er det en stor løgn i Danmarks historiske sammenhæng? Jamen det er det, fordi at allerede der var det tydeligt, hvordan at vi alle sammen skulle inddrages i denne her krig. Og her, 3 år senere, så er det meget, meget tydeligt, at den krig i Ukraine, den er altså lige ved at koste danske unge mænd og kvinder deres liv. For nu skal danske kvinder også ind og aftjene værnepligt, og nu er de også ved ind i Folketinget og finde ud af, at vi kan sende soldater til Ukraine. I første omgang vil det være for at træne, sådan nogle såkaldte dronetræning, men med tiden så er det, og det har jeg sagt i 3 år nu, så er det for at få inddraget hele verden i en krigslignende tilstand. Man har selvfølgelig ikke råd til at tæppebombe hele jorden med atombombe, fordi det får den dybe stat heller ikke noget ud af. Så det er ikke det, der kommer til at ske, men truslen om krig og begrænset krig, det er noget, som den dybe stat lukrerer på det, fordi der er sindssygt mange penge i militærindustrien, og det er også fordi, at verdens befolkning er meget, meget lettere at styre, når at der hænger sådan en krig, og man nærmest får Kalashnikov'en smidt lige op i nakken. Kalashnikovens udmunding. Jeg er ikke på Putins side, eller russervenlig, eller noget som helst. Jeg er på danskernes side, jeg er på ukrainernes side, jeg er på russernes side, jeg er på tyskernes side, jeg er på amerikanernes side. Og når jeg snakker om de her folk, så er det selvfølgelig befolkningen, og ikke deres korrupte politikers side, at jeg er på. Og det er det, jeg mener, der er vigtigt at forstå.
Og jeg har blandt andet vist, hvordan der er et bedrag omkring vores grundlov. Skynd mig at sige, at var det ikke for Martin Tisvilde, så er jeg slet ikke. Det er ikke engang sikkert, at det overhovedet har faldt mig ind at begynde at undersøge noget omkring grundloven. Men det har jeg altså gjort. Jeg har også skrevet en bog, der hedder Et statskup i over 175 år, illusionen om grundloven. Det er sådan nogle af de virkemidler, som er blevet brugt til at lulle danskerne ind i en tro på noget, som bliver kaldt demokrati, som ikke er demokrati. Det ved danskerne godt, men de tror alligevel, at det er bedre end andre steder i verden. Det er måske ved at gå op for flere og flere danskere, at det kan egentlig være lige meget, om man lever i Nigeria, eller man lever i Danmark, når man ikke er fri. Og det lyder helt åndssvagt, ikke? Fordi alle ved, at Nigeria er et u-land og ligger i Afrika og alt sådan noget. Og alle ved, at Danmark er det bedste land i verden. Og det er så spørgsmålet om det er sådan fat. Det er rigtigt, at vi har flere privilegier i Danmark, end de har i Nigeria. Om vi har en større frihed end dem i Nigeria, det vil jeg faktisk godt sætte spørgsmålstegn ved. Men det er en lang debat, det her. Men altså, jeg blev så nødt til at tage fat i den her sag, om Tjek det var velkommen, eller de ikke var velkommen til det her foredragsevent, fordi at der er 2 af foredragsholderne, som havde udfordringer med det, og som måske ikke ville komme til eventet og holde deres foredrag. Og så var der sågar også en foredragsholder, som sagde, hvis ikke Tjek det er velkommen, så vil vedkommende ikke deltage. Så jeg blev nødt til at dykke ned i den, og det der så kom ud af det vil jeg så dele med dig nu. Og her vil jeg igen ligesom indskærpe, at det her med at stand in honor, altså et begreb om, at man står på sin ære, det er et meget vigtigt juridisk begreb, og det er faktisk en del af Deep States måde at gøre tingene på. Demokrati er ikke, det er kun et styreværktøj til at styre dig og mig, men alt det her jura, det er sådan noget, som Deep State bruger meget, meget aktivt og selv også responderer på. Altså demokrati og sådan noget, det er ikke noget Deep State reagerer på, men Deep State reagerer på, det bliver noget vrøvl. Men jeg blev altså nødt til at dykke ned i denne her sag omkring, om Tjek det var velkommen, og jeg lavede også et opslag. Det er faktisk også blevet skældt lidt ud for, at lave et opslag på Facebook omkring det, for at spørge, hvad folk, der sidder ude på Facebook, de synes. Jeg synes, at transparens er vigtigt, så der er en masse af dem, som har kommenteret ude på Facebook, som jo også er deltagere i det her event. Jeg synes, det er væsentligt, at de ved, hvad det er, der foregår, hvad det er for nogle dispositioner, at jeg som arrangør tager i forhold til det event, som de er tilmeldt og kommer til her den 31. maj. Så jeg skriver altså til Natalie her. Jeg kan jo godt 2 ting. Jeg kan jo sige, Tjek det er ikke velkommen, og så mister jeg i hvert fald 2 foredrag. Så mister vi, deltagerne mister jo så chancen for at se 2 af foredragsholderne. Jeg kan jo også vælge at sige, om alle er velkommen til det her event, også Tjek det, og så mister vi, så deltagerne mister i hvert fald en af de her foredragsholdere. Så jeg måtte være helt ærlig at sige, at jeg lige måtte gennemtænke sagen et par gange, og der hjalp det mig altså at få en snak med Freddy Poulsen, og jeg tror, det var overraskende en del med det. Jeg vil vende tilbage til det her med Freddy Poulsen i slutningen af videoen. Nu vil jeg lige læse det her op, den mail, som jeg har sendt til Natalie, som er publiceringsredaktør på Tjek det. Kære Natalie Damgaard Frisk, eller Fresh, publiceringsredaktør på Tjek det.
Siden jeres tilmelding til foredragseventet Den Dybe Stat og Samfundsudvikling 31. maj 2025 på Østerbro i København, har jeg set frem til din og din kollegas deltagelse og til at lære jer nærmere at kende. Og I skal have tak for indbetalingen af 2 gange 400 kroner i god tid inden arrangementet. Jeg er dog blevet gjort opmærksom på, at jeg har lavet en del vildledende, sandhedskrænkende og æreskrænkende faktatjek af flere af de foredragsholdere, der skal afholde præsentationer ved eventet, og jeg har derfor undersøgt lidt omkring jeres baggrund som værende en del af det danske mediebillede siden 2016. Forinden havde jeg undersøgt en del om Tjek.det, hvilket blandt andet har afstedkommet at flere forskellige af jeres såkaldte faktatjek omtales i øvrigt ganske negativt i 2 af de 3 bøger i trilogien Illusionen om Danmark, som jeg har udgivet. Det drejer sig om del 1, De 3 tabte år, og del 2, De 3 fiktioner. Bøgerne kan købes på internettet hos alle danske boghandlere, samt på min hjemmeside de3fiktioner.dk. Bøgerne kan også lånes på danske biblioteker. Dette foredragsevent omhandler jo helt centralt den dybe stat. Søger man på denne søgeterm, den dybe stat, på Tjek.des hjemmeside, fremkommer 10 resultater. Det er alle artikler, som nævner den dybe stat. Artiklerne er listet herunder. Og så er der så de 10 artikler, og dem kan du også selv gå ind og finde og læse. Jeg kan se, at I er gode til at bringe USA og begivenheder i USA ind i disse faktatjek, hvor den dybe stat nævnes. Især benævnelsen QAnon og den siddende amerikanske præsident Trump er emner, I elsker at bringe op i disse faktatjek. I beskæftiger jer i bemærkelsesværdig lille grad med Danmark i disse såkaldte faktatjek, men I har aldrig såkaldt faktatjekket, hvorvidt den dybe stat eksisterer, hvilket for mig er ganske morsomt at underholde mine tanker med, for det burde jo ligge lige til jeres højre ben. Men skidt med, hvad jeg finder morsomt, for det, som er vigtigt i denne sammenhæng, er naturligvis, at eventet 31. maj bliver et bidragende og givende event, hvor alle deltagere og foredragsholdere får noget brugbart med sig videre i livet. Det gælder selvfølgelig også jer, hvis I altså ender med at være en del af deltagerkredsen. For der er en lille betingelse for, at I kan deltage som faktatjek-medie til eventet. Da jeg er den opfattelse, at alle foredragsholdere og deltagere skal være tro mod konceptet i pågældende event om at sprede mere lys omkring begrebet den dybe stat, vil jeg stille jer en betingelse for jeres deltagelse. Betingelsen for, at I kan deltage, er, at I senest 5 dage inden eventet, det vil sige 25. maj, fremlægger uomtvisteligt bevis for, at det ikke kan lade sig gøre, at der eksisterer en dyb stat, og dermed de facto også styre beslutninger taget af den danske regering, Folketinget og Kongehuset. Betingelsen for, at I kan deltage, er, at I senest 5 dage inden eventet, det vil sige 25. maj, fremlægger uomtvisteligt bevis for, at det ikke kan lade sig gøre, at der eksisterer en dyb stat, som styrer magtudøvelsen i Danmark, og dermed de facto også styrer beslutninger taget af den danske regering, Folketinget og Kongehuset. Dokumentationen bedes fremsendt via e-mail til adressen flemming@de3fiktioner.dk. Jeg ser frem til dokumentationen, som i så fald vil gøre jeres deltagelse endnu mere central for eventet, da det vil rive tæppet væk under de fleste foredragsholdere og forårsage en høj grad af forbavselse hos de fleste deltagere. PS. Så frem det ikke er muligt at fremlægge den ønskede dokumentation og Tjek.det i stedet ønsker at få de indbetalte 800 kroner retur, skal I blot skrive en e-mail til samme adresse og oplyse, at I ikke kan fremskaffe pågældende dokumentation. I så fald vil jeg bede om, at I deler jeres individuelle tanker om, hvorfor dette ikke er jer muligt. Med venlig hilsen, Flemming Blicher, forfatter og foredragsholder. Desværre fik den e-mail, som jeg sendte til Tjek.det, den konsekvens, at Per Brandgaard meldte fra til eventet. Og det er jo selvfølgelig skuffende, meget, meget skuffende og meget, meget ærgerligt. Men altså, det stopper ikke der. Det skal ikke være så let, det hele. Jeg får så et svar, faktisk samme dag, som jeg sender det her fra Tjek.det, og det lyder sådan her. Kære Flemming Blicher, og det er, jeg skal lige sige, det er fra Sten Jensen, som er redaktionschef hos Tjek.det. Kære Flemming Blicher, du har skrevet til Tjek.des publiceringsredaktør Nathalie Damgaard Frisk angående Tjek.des deltagelse i arrangementet Den Dybe Stat og Samfundsudviklingen den 31. maj. Som redaktionschef vil jeg svare på din mail.
Vores tilmelding til arrangementet er en helt naturlig del af Checkdes virke og skyldes et ønske om at følge med i og være opdateret på debatter og strømninger, som rører sig inden for vores fagområde. Efter vores tilmelding har jeg med bekymring fulgt den debat, som du som arrangør har rejst på sociale medier under overskriften "Bør Checkdes medarbejdere bydes velkommen til foredragsevent den 31. maj?" Jeg finder det højst usædvanligt, at en arrangør af et offentligt arrangement stiller et sådan spørgsmål i et åbent forum, eller at to af Checkdes medarbejdere på helt normal vis har tilmeldt sig som led i deres arbejde. Reaktionen er det heller ikke udblevet med et kommentatorspor, som kan rejse tvivl om vores medarbejderes sikkerhed, hvis de deltager i eventet. Tillige har du som arrangør nu gjort det til en betingelse for vores deltagelse i arrangementet, at vi forud skal levere dokumentation for, at en dyb stat ikke eksisterer. Vi deltager i arrangementer som dette for at tilegne os viden som medie, ikke for at opfylde krav fra eller aflevere beviser til enhver arrangør af et ellers offentligt arrangement. Vi kan derfor kun opfatte dit krav som en eksklusion af Checkdes medarbejdere fra arrangementet og imødeser derfor tilbagebetaling af de 800 kroner, vi har betalt for billetterne til følgende kontonummer. Og så er der så et kontonummer. Med venlig hilsen, Sten Jensen, redaktionschef hos Checkde. Kære Sten Jensen, redaktionschef på Checkde. Tak for din henvendelse via e-mail den 20. maj 2025. Jeg vil besvare din e-mail afsnit for afsnit herunder. Og jeg vil lige dele min skærm, så du kan følge med på skærmen imens. Afsnit 1. Du skriver. Du har skrevet til Checkdes publiceringsredaktør, det er så det Sten Jensen skriver til mig det her, Nathalie Damgaard Frisch, angående Checkdes deltagelse i arrangement Den Dybe Stat og Samfundsudviklingen den 31. maj. Jeg svarer så, det er rigtigt, jeg skrev en e-mail til hende omkring hendes og hendes ledsagers deltagelse i arrangementet. Afsnit 2. Du skriver, som redaktionschef vil jeg svare på din mail, og det er så det, jeg svarer på her. OK, jeg er dog i mellemtiden blevet i tvivl om Nathalie og hendes ledsager begge er ansatte hos Checkde, da jeg ikke kan se ledsagerens navn på jeres hjemmeside. Vil du bekræfte, at der eksisterer et ansættelsesforhold mellem Checkde og denne person? Afsnit 3. Du skriver, vores tilmelding til arrangementet er en helt naturlig del af Checkdes virke og skyldes et ønske om at følge med i og være opdateret på debatter og strømninger, som rører sig inden for vores fagområder. Og det svarer jeg så på. I mellemtiden er jeg blevet i tvivl om Nathalie og hendes ledsager tilmeldte sig som privatpersoner, eller om de begge var på opgave for Checkde? Så jeg håber, du vil redegøre for, om Nathalie og hendes ledsager er ansat af Checkde til at deltage i mit arrangement den 31. maj? Jeg skal bede dig om at redegøre for, hvad der er Checkdes fagområde, da jeg er meget i tvivl om dette? Så er vi kommet til afsnit 4. Hvor Sten han så skriver, efter vores tilmelding har jeg med bekymring fulgt den debat, som du som arrangør har rejst på sociale medier under overskriften Bør Checkdes medarbejdere bydes velkommen til foredragsevent den 31. maj. Jeg svarer, ja, det er rigtigt. Jeg går ind for fuld transparens og på at høre deltagernes mening, altså de deltagere, som deltager for at få noget information om den dybe stat ud af arrangementet. 2 af foredragsholderne havde gjort mig opmærksom på, at Checkde har skrevet artikler, som desværre virker som en slags udskamning af de pågældende, selvom disse bare passer deres arbejde og bruger deres ytringsfrihed og ytringspligt, når andre mennesker kommer til skade og når befolkningen vildledes. Checkdes artikler er meget vildledende og sandhedskrænkende, og det er min vurdering, at artiklerne også er chikanerende, udskammende og æreskrænkende over for disse foredragsholdere. På den måde arbejder Checkde netop for den dybe stat ved at besværliggøre et arrangement som dette oplyser om den dybe stat. Afsnit 5. Sten skriver her, jeg finder det højst usædvanligt, at en arrangør af et offentligt arrangement stiller et sådan spørgsmål i et åbent forum, efter at 2 af Checkdes medarbejdere på helt normal vis har tilmeldt sig som led i deres arbejde. Og det svarer jeg på. Som nævnt i opslaget, så har 2 af foredragsholderne henvendt sig til mig i fuld transparens over for andre deltagere, og den øvrige offentlighed har jeg videregivet deres bekymringer om Checkdes deltagelse. Flere af deltagerne udtrykker i kommentarsporet en utryghed ved, at Checkde deltager, hvis Checkde bruger lejligheden til også at agere chikanerende, udskammende og æreskrænkende over for foredragsholderne og deltagerne ved dette foredragsevent. Hvilken opgave er Checkdes medarbejdere på, hvis de altså begge er ansat, siden deltagelse i dette event
på normal vis, her citerer jeg Sten, er en del af deres arbejde. Og så er vi kommet til afsnit 6, hvor Sten han skriver, reaktionen er der heller ikke udblevet med et kommentarspor, som kan rejse tvivl om vores medarbejders sikkerhed, hvis de deltager i arrangementet. Det svarer jeg på. Det må du gerne forklare lidt mere detaljeret, hvordan dem, som du betegner som tjekte medarbejdere, hvordan der kan rejses tvivl om deres sikkerhed, spørgsmålstegn. Udover et velkomstteam, som sørger for, at sikkerheden opretholdes under hele arrangementet, vil der være en professionel dørmand til at hjælpe med sikkerheden. Afsnit 7. Du skriver, tillige har du som arrangør nu gjort det til en betingelse for vores deltagelse i arrangementet, at vi forud skal levere dokumentation for, at en dyb stat ikke eksisterer. Vi deltager i arrangementer som dette for at tilegne os viden som medie, ikke for at opfylde krav fra eller aflevere beviser til enhver arrangør af et ellers offentligt arrangement. Det svarer jeg på. Det er et privat arrangement, og jeg stiller nogle krav til de forskellige mennesker, der deltager. Nogle har betalt 300 kroner for at deltage, i parentes early bird betingelser. Andre skal betale 400 kroner for at deltage, det er ordinær billetpris betingelser. Andre skal gratis levere et foredrag eller noget underholdning for at være med på dagen, og de cirka 15-20 frivillige skal hjælpe med nogle arbejdsopgaver, underforstået, for at deltage. Vi lever i en verden, som er præget af kontraktlovgivning, hvilket er en del af den dybe stats måde at holde den almindelige befolkning i et slavelignende forhold til de stater, heriblandt den danske stat, som den dybe stat i større eller mindre grad styrer. Dette arrangement kan ikke umiddelbart sætte sig ud over kontraktlovgivningen, selvom det kunne være fristende, når det er et af den dybe stats vigtigste virkemidler. Selvopfyldende kontrakter, det der på engelsk hedder self-executing contracts, står i parentes, og stiltiende samtykke, det der på engelsk hedder, og det står i parentes, tacit agreements, er en del af disse beskidte virkemåder, som det for eksempel var tilfældet, da smart meter blev rullet ud i Danmark. Andre eksempler, det er sådan noget som vindmøller og solceller og en lang række af afgifter osv., som danskerne bliver budt af både offentlige og privat offentlige aktører. Hvis Natalie og hendes ledsager er ansat hos Tjekte, som ifølge Tjektes hjemmeside er et såkaldt faktatjek-medie i gåseøjne, så skal de dokumentere, at de deltager i foredragseventet for at blive klogere på det emne, som er døbt den dybe stat, igen i anførselstegn, i mangel af bedre ord. Hvis Tjekte ikke utvetydigt kan dokumentere, at den dybe stat ikke eksisterer, så bør Tjekte antage en anden tilgang til virkelysten som faktatjek-medie, end at udskamme og chikanere med vildledende artikler. Det er min mening. Eftersom jeg har ansvaret for dette event, så bliver det også mit ansvar, at de fremmødte, som tillades adgang til arrangementet, ikke deltager med slette hensigter, altså deltager for at sabotere eventet eller chikanere og udskamme foredragsholdere og øvrige deltagere, eller det, der er værre. I afsnit 8 skriver Sten til mig, vi kan derfor kun opfatte dit krav som en eksklusion af Tjektes medarbejdere fra arrangementet og imødeser derfor tilbagebetaling af de 800 kroner, vi har betalt for billetterne til følgende kontonummer. Jeg svarer, du har ikke forstået den e-mail, jeg har skrevet til Natalie korrekt. Og så er det så med fed her. Tjektes medarbejdere, parentes, hvis de der begge er Tjektes medarbejdere, er ikke med stort blevet ekskluderet. De er blevet stillet en betingelse, hvor arrangøren beder dem om at redegøre for fakta omkring den dybe stat, hvilket er det emne, arrangementet handler om. Og da Tjekte kalder sig et faktatjek-medie, så ligger det inden for virksomhedens kompetenceområde at frembringe denne dokumentation, hvis den kan findes. Natalie og hendes ledsager kan jo også vælge at skrive, at sådan dokumentation ikke findes, og i så fald er jeg som arrangør ikke interesseret i, at de deltager, for så har Tjekte som faktatjek-medie vildledt den danske befolkning, i parentes, endda med befolkningens egne penge, da Tjekte modtager penge fra staten til at lave disse såkaldte faktatjekker. Det er flere millioner, der er snak om her, parentes slut. Og så kan jeg ikke byde Tjekte velkommen til dette arrangement.
Natalie og hendes ledsager har endnu nogle dage til at fremskaffe den forespurgte dokumentation og eventuelt derefter deltage i arrangementet. Skulle de ønske at få pengene tilbage, så skal de bare skrive, at dokumentationen ikke kan fremskaffes og dele deres tanker om, hvorfor denne dokumentation ikke kan fremskaffes. Så får de pengene retur minus eventuelle gebyrer. Opsummering. Det er så mig, der laver en opsummering her af det brev, jeg har skrevet til Sten Jensen. Og opsummeringen den lyder sådan her. Tjek det er ikke blevet ekskluderet. Natalie og hendes ledsager kan individuelt bede om at få deres billetpris retur. Og skriver jeg ydermere her til Sten. Du bedes svare på følgende spørgsmål. 1. Jeg skal bede dig om at redegøre for, hvad der er Tjektes fagområde, da jeg er meget i tvivl om dette. Se afsnit 3. 2. Vil du bekræfte, at der eksisterer et ansættelsesforhold mellem Tjekte og Natalies ledsager, som er tilmeldt arrangementet sammen med Natalie, afsnit 2. Spørgsmål nummer 3. I bekræftende fald er Natalie og hendes ledsager begge blevet bedt at tjekke det om at deltage med et arrangement den 31. maj som en del af deres ansættelsesforhold med Tjekte. Og det er så i afsnit 3. Det kan man sige, der har han egentlig allerede svaret på, men jeg vil egentlig gerne have ham til at bekræfte det. Spørgsmål 4. Hvilken opgave er Tjektes medarbejdere på, hvis de altså begge er ansat, siden deltagelse i dette event på normal vis er en del af deres arbejde? Og det kan man læse om i afsnit 5. Spørgsmål 5. Hvordan kan der rejses tvivl om deres, i parentes Tjektes medarbejderes, sikkerhed ved en eventuel deltagelse i arrangementet, sådan som du skriver? Det er det, han skriver om i afsnit 6. Med venlig hilsen, Flemming Blikker, forfatter og foredragsholder, arrangør af foredragseventet Den dybe stat og samfundsudviklingen den 31. maj. Og det er altså et brev, en e-mail, der er sendt i dag til Sten Jensen, som er redaktionschef Tjekte. Det er muligt, du sidder og tænker, at det forstår jeg ikke rigtigt, det der med kontraktlovgivning, stand-in honor og notice of liability og den korrespondance, som jeg har haft med Tjekte. Og det kan jeg egentlig godt forstå, hvis du ikke gør, fordi det har taget noget tid for mig at sætte mig ind i det. Jeg siger heller ikke, at jeg har de vise sten, men altså, det er sådan, verden den fungerer på. Det kontraktmæssige er enormt væsentligt. Hvis man vil ud af kontrakten med myndighederne, så er det at sætte sig ind i de her ting. Ellers så bliver man skamreddet som en mare, som man siger, hvis ikke man forstår det, især når man bevæger sig ind i tvister og i danske domstole. Så hvis du er interesseret i at vide mere omkring det, så vil jeg opfordre dig til at komme til eventet den 31. maj. Jeg vil opfordre dig til særskilt at være på plads i salen, når Freddy Poulsen han fortæller om sin sag, hvordan han ikke har betalt nogle erstatninger og nogle afgifter og skat, fordi at han har forstået denne her kontraktlovgivning. Og det er måske det bedste eksempel er den korrespondance, jeg har med Tjekte her, hvor at jeg ikke har ekskluderet dem, men på grund af, at de agerer i ond tro og i ond hensigt, så kan man altid tage sandheden frem og så stille den op som en præmis for den videre kontraktudfoldelse. Så det er ikke så let lige at forklare. Jeg håber, at jeg har forklaret nok til, at det har været interessant for dig at følge med her til slutningen af videoen, og at det er interessant nok for dig til at komme til eventet. Jeg synes jo, det er sindssygt vigtigt, at man sætter sig ind i de her ting. Ellers så bliver vi bare bokset rundt i managen. Og det er desværre det, der sker for rigtig, rigtig mange mennesker. Men nu tror jeg også, jeg har brugt din tid nok. Nu håber jeg at se dig den 31. maj. Det koster 400 kroner at deltage. Du skal sende en mail til mig. Mailadressen den er i opslaget her også for at tilmelde dig. Og så skal jeg nok sørge for, at der er sandwich og kaffe og
dansk vin og fadøl og sodavand og vand til stede, og en masse spændende foredrag, som du kan læne dig godt tilbage og deltage i, være sammen med en masse fantastiske, frihedshungrende, sandhedshungrende mennesker. Giver du mig en kys, så giver jeg dig lidt solskin. Giver du mig den tillid, som det tager at lukke mig ind. Giver du mig et kys, så giver jeg 2 tilbage. Giver dig både lys og luft til dine mørke dage. For alle hverdags løgne, de rager skue i gørs. Så luk nu tryk